we will see how Danish fur in hands of designer talents can be transformed into magnificent pieces. For andet år i træk kickstartede unge designstuderende fra hele verden den københavnske modeuge med Copenhagen Furs store internationale show Imagine Talents. Igen i år beviste talenterne, at grænserne i pelsmode er til for at blive brudt. Jamen, jeg synes, det er sådan en fornøjelse, og der er jo en enorm kreativitet. Og så synes jeg, det er sjovt at tale med designerne her og høre, hvad er det egentlig, de har tænkt med deres kreationer. Så jeg tror, det giver enormt meget, at de får lov til at mødes på tværs af grænser og finde ud af, hvordan man kan arbejde, hvad det er, der trigger. Jeg tror, det udvider deres horisont og giver dem nogle bedre muligheder for at vælge, hvad er det, de skal satse på fremadrettet. 11 universiteter i Asien og Europa deltog med i alt 28 designstuderende, der gennem flere måneder har arbejdet tæt sammen med Copenhagen Furs bundmager og lokale pelsproducenter. Og gæsterne var imponeret over resultaterne, der var kommet ud af at slippe de unge talenters fantasi fri. Jamen for det første synes jeg jo, at det var fantastisk, og det var virkelig inspirerende. Når det er sagt, så synes jeg faktisk også, at det er noget af det, der karakteriserer Copenhagen Fur, det er det der med, at man jo rent faktisk også tør at satse på talentet, og nogle gange også tør at satse på de ukendte. Det, der er allerfedest ved, at det er nogen på skolebænken, der laver det, det er jo selvfølgelig, at de har ikke den samme risiko forbundet med det. Fordi der er ikke nogen, der skal tjene penge i den anden ende. Der er ikke nogen, som ser røde tal på bundlinjen og skælder dem ud over, at det ikke var godt nok. Her der kan de udtrykke en vision, og de kan kommunikere, hvem de er som kunstnere og som skabere. Blandt de studerende, der lever drømmen stadigvæk. Det er den rene vision, hvor man stadigvæk ikke er blevet skræmt af virkeligheden og markedet og kunder og økonomi og alt det der. Sådan en rene drøm er altid så utrolig inspirerende og spændende at se, og det er det, vi har fået her i aften. Så jeg er begejstret, det er dejligt.